Jesper her. Hjertelig velkommen her på vores CASI Milliardkampen hjemmeside, hvor I i fremtiden kan følge alle nyheder, der er omkring vores sag, og få de allerseneste opdateringer på, hvad der foregår. Midt november 2024, og vores sag er så spændende, som den aldrig nogensinde har været før. Efter mere end et års opklaring, dialoger med vidner, med journalister, med Pandora, er vi nu nået frem til, at sagen endelig er blevet anlagt ved domstolene. Og det vi simpelthen beder Pandora om at svare på, det er 4 helt simple ting. Det er 1. Hvorfor har det selskab Pandora sendt ind 2 forskellige resultater? Et resultat, som betyder, at CASI skal have en earnout på 2,5 milliarder, og et resultat, som siger, at CASI ikke skal have nogen penge. Hvorfor har I de selskab udbetalt kæmpestore bonusaftaler til direktørerne? 3. Hvordan kan det være, at selskabet CVE har købt returvarerne fra alle de andre datterselskaber i koncernen og taget nedskrivning for alle produkterne, og derved vendt et kæmpestort overskud til et underskud? Og 4. Hvorfor er det, at selskabets revisorer fraskriver sig alt ansvar i den earnout calculation, der er fremsat til CASI? De 4 spørgsmål har vi de sidste år forsøgt at få svar på fra Pandora. Først fra CASI, så fra vores advokater og rådgiver, så fra journalister, der har gravet i sagen, men Pandora nægter at svare på det, og det betyder nu desværre, at jeg må sagsøge mit gamle firma for det her beløb, som vi mener, at de skylder os. En sørgelig sag på mange måder, men også en ufattelig spændende sag. En kamp, hvor den lille iværksætter kæmper mod at få sin retmæssige betaling af de folk, som snød ham, da de købte hans virksomhed. Så derfor kan jeg ikke sige andet end at følge det tæt herinde på vores LinkedIn-profil, også her på vores hjemmesider, kan I følge det, og det bliver utrolig spændende de næste år, og det går allerede løs her inden for de næste par måneder, hvor vi får de første svarskrift på Pandora, og kan se, hvad det er, de svarer på de her helt enkle spørgsmål, vi har. De har svindlet, og de har snydt os, det ved vi kan bevise det, og nu er det tid til at få stillet dem foran dommerne.